Men jeg synes, det er super fedt at arbejde med møbler. Jeg synes, det er super fedt at have hænderne langt nede i et møbel og vide, hvordan det er bygget op og være med til at skabe et fantastisk smukt møbel. Jeg har ikke altid vidst, at jeg skulle være møbelpolster. Jeg har prøvet mange andre håndværkerfag før, men der er ikke noget, der har fanget mig på samme måde som møbelpolstring. Det fangede mig. Det er spændende, hvordan stolen kan ændre udtryk ud fra, hvilket stof du sætter på, og hvordan du skal skabe det her møbel fra bunden af. Det kunne da være lidt trendy på det. Folk, de kommer her med deres møbler, fordi de har følelser for deres møbler et eller andet sted. De elsker den her stol, og de har minder i den her stol. Det kan godt være, at de kunne købe en ny i IKEA, men det vil de ikke. Det er den her stol, de gerne vil have. Så en møbelpolster er jo ikke bare en, der sætter stof på en stol. Hver gang du åbner en ny stol op, så er det en forskellig problemstilling, du skal tage hånd om. Og man skal jo elske detaljen, og man skal jo elske at gå i bund med tingene. En maskine vil aldrig kunne gå ind og erstatte det, en møbelpolster kan. Fordi en maskine vil aldrig kunne gå ind og fejlfinde på samme måde, som en møbelpolster kan. Det ser fint ud. Du har trådretningen lige og... Jeg spørger Lonnie rigtig meget om mange ting. Det er jo den eneste måde, man kan lære på. Jeg er også meget interesseret i det, og jeg vil jo gerne vide, hvordan tingene hænger sammen. Man får et rigtig, rigtig nært forhold, når man går sammen med sin mester. Hun er meget handlingsorienteret, hun er meget løsningsorienteret. Hvis vi støder på et lille problem undervejs, så er hun der med det samme med, hvordan vi skal finde ud af at løse det problem. Og så har hun jo altså nogle fingre, der bare spiller. Hun har det der kreative i sig, så derfor så er hun blevet meget dygtig. Så blev den færdig. Hvis jeg selv er rigtig, rigtig glad for et møbel, og jeg ser en kunde blive overlykkelig over, at hendes gamle stol den er blevet så flot, så er det jo bare en kæmpe tilfredsstillelse selv. Som håndværker er ens, at det, man har skabt og det, man har lagt så meget energi i, at det bliver anerkendt.